Sup der, og velkommen til Centrix Gameplay. Dut. Det er tak for de 67 views, og tak for de 6 subs, og vi vil gerne fejre det, hvis I giver os 100 views og 10 subs. Der kommer vi laver en ja. Og der er en dårlig nyhed, nej, der er ikke. Der er ikke en dårlig nyhed. Nej. Jo, der er en. Der kan godt gå lang tid, før jeg kommer ind i game-videoen. Nej, det er faktisk rigtig godt. Det dårlige er bare, at der kommer til at gå lidt tid mellem, der kommer til at gå lidt tid til de sådan, næste 5-6 videoer, men det går nok. Og der er også en anden god nyhed, det er, at vi har fået en ny ven ind i, det er min kameraven. Så var en, der hedder Marius, han gik for lang tid siden. Og nu har vi min anden kamera, han kommer her. Kom. Nu kommer han. Han kommer her. Hej. Fedt nok. Han er med til vores videoer, og hvis I kender Players 3, så det vil være rigtig fedt, fordi så kommer Deadpool, GTA 5, der kommer Black Ops 2, der kommer sådan alt muligt. Der kommer, på computeren kommer der Lego Star Wars, der kommer Counter-Strike, Team Fortress 2 og alt. Vi har også tænkt os at lave sådan en hardballs. Hvis I gerne vil se det, så skriv det ned i kommentaren. Ja, hvis I gerne vil se det, og hvis I gerne vil vide, hvor vi har købt sådan en hardball, så skal I bare skrive det ned i kommentaren. Så skal vi nok svare. Og ja, det bliver rigtig fedt, hvis I... Vi laver et link til... ja, vi laver et link. Til hjemmesiden. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er overraskelse. Rigtig overraskelse. Og jeg har ikke bobbelklubber. Slap that game. Nå, men vi ses, og vi håber, at vi får 100 views, og vi håber, at vi får 10... der kommer også... I vores video kommer der også, hvor vi kan se ansigtet, der er nogle sådan program. Det kan jeg også give et link til. Ja, så... Nej, det er ikke det, det er noget andet. Og det koster 300 kroner. Og så er der også et andet program, der hedder... eller sådan et program, jeg også skal sende en link med, hvor man kan købe en mikrofon. Og så kommer der lyd til videoerne og alt muligt. Det bliver mega fedt, men det er desværre først om lidt tid. Ja. Nå, men vi ses, og tak. Tusind tak for alt. Min kanal kommer nok ikke så meget ud af tiden, fordi jeg har nogle ret dårlige computer. Ja, og han er gerne med at spørge på computer. Det er hemmeligt. Ses! Sup!